Hej, jeg hedder Christian Bjernersen. Jeg er undervisningsassistent for KFU Kompetence for Ordblinde. Jeg vil nu vise, hvordan Nota fungerer. Nota er en side, som hjælper med at give ordblinde eller blinde eller folk med læsevanskeligheder muligheden for at høre lydbøger, få downloadet faglitteratur i læsbar tekstform. Som I kan se her, har jeg downloadet Nota som en genvejstast på min telefon. Så lad os komme i gang. Det, der kræver for at have en Nota-licens, det er, at man er ordblind, eller man har andre former for læsevanskeligheder. Eller man er blind. Så man skal have den her licens, og den kan man få på den enkelte skole, eller man kan søge den privat. Her kan I se, nu er vi kommet ind på Notas forside. Og Notas forside, det er markeret som hjertet op i den øverste bjælke. Her kan I se mine favoritbøger. I kan se nogle favoritbøger, de foreslår, og i forskellige, genre. Noget med Columbus, modernisering, humor, derudaf. Nederst her på siden vil I kunne finde alle kontaktoplysninger på Nota, telefonnummer, e-mail og med videre. Hvis man skal søge noget på Nota, kan man bruge søgebjælken, eller man kan trykke på den grønne lup. Hvis man trykker på den grønne lup, som jeg vil helt klart foreslå, man gør, hvis man skal finde noget, man kan lide, så kommer man ind på den her side, hvor man bliver tilbudt en masse forskellige genrer. Der er fantasy, der er humor, der er krimi, der er det hele. Du kan også vælge, hvad er jeg? Er jeg voksen? Er jeg ung? Er jeg barn? Og derfra videre. Den ændrer sig for eksempel, hvis jeg siger nu, jamen jeg er barn. Så kan I se, hvordan den ændrer sig, og det er også med, hvad der følger med. Hvis man tager fantasy her, så er det meget fantasy. Genren med Harry Potter og så videre. Men der er nemlig det med Nota også, at der er en privat profildel af det, og det er den blå stjerne. Under den blå stjerne, her kan jeg nemlig se, hvilke har jeg downloadet for nylig, og hvilken slags. Altså her kan I se, at jeg har downloadet en masse lydbøger. I kan også se min tidslinje, hvordan jeg har downloadet lydbøger, men også læsbare dokumenter. Det var en lille kort generel introduktion til Nota, og hvordan den er rigtig god. Det er jo for den enkelte til at udvide sit ordforråd, så man bliver bedre til at diktere, eller se nye perspektiver, når man skal skrive enten et essay, en stil eller et digt. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Jeg hedder Christian Bjernersen. Jeg er undervisningsassistent for KFU Kompetence for Ordblinde. I må have det rigtig godt. Hej!